Jesus blev stillet for statsholderen, og statsholderen spurgte ham: Er du jødernes konge? Du siger det selv. Men på ypperstepræsternes og de ældstes anklager svarede han ingenting. Da sagde Pilatus til ham: Men hører du ikke, hvad de vidner imod dig? Men han svarede ham ikke på et eneste spørgsmål, så statsholderen undrede sig meget. Under festen plejede statsholderen at løslade en fange efter folkets egen vilje, men havde dengang en meget omtalt fange, som hed Jesus Barabbas. Mens de nu var samlet, spurgte Pilatus dem: Hvem vil I have, at jeg skal løslade jer? Jesus Barabbas eller Jesus, også kaldet Kristus? Han vidste nemlig, at det var i misundelse, de havde udleveret ham, og mens han stod på balkongen på Ærke Gymnasium, havde hans hustru sendt bud til ham og ladet sige: Hold dig for denne retfærdige mand, for jeg har i nat haft mange onde drømme på grund af ham. Men ypperstepræsterne og de ældste overtalte skarne til at bede om at få Barabbas løsladt og få Jesus henrettet, og da statsholderen spurgte dem: Hvem af de to vil I have, at jeg skal løslade jer? Barabbas! Hvad skal jeg så gøre med Jesus, som kaldes Kristus? Han skal korsfæstes! Men hvad har han da gjort? Han skal korsfæstes! Ja, korsfæst ham! Pilatus vaskede da sine hænder i skarens påsyn og sagde: Jeg er uskyldig i denne mands blod. Det bliver jeres sag. Lad hans blod komme over os og vores børn! Da løslod han Barabbas, men lod Jesus piske og udleverede ham til at blive korsfæstet.